RB Battles Championship er endelig tilbage i byen. Og sæson 3 starter meget snart. For at gøre op for deres fravær, har RB Battles-værterne gjort noget ekstra specielt denne gang. I de sidste 2 år har de lavet en helt ny lobby til RB Battles tilbagevenden, og den er endelig klar til den store afsløring. Med det vil der også være nye genstande, nye kæledyr, nye minispil og en helt ny valuta, som alle lanceres med begivenheden den 5. december. Også for første gang i Roblox historie starter værterne sæson 3 mesterskabsbegivenheden med en RB Battles Roblox-koncert. Det er rigtigt. CRB Battles spiller deres største hits på scenen i deres helt nye lobby for første gang nogensinde. Der vil endda være en meet and greet efter showet, hvor man kan få autografer og billeder med bandet. Det vil du ikke gå glip af. Spil RB Battles-spillet nu for at opleve den store åbning af den nye RB Battles lobby og være med til at starte RB Battles sæson 3-begivenheden den 3. december med den første live RB Battles Roblox-koncert nogensinde. Dette er RB Battles.